Her er altså lidt om fotosyntese, og for at planterne de kan skabe fotosyntese, så skal de bruge 6 CO2, som I kan se, de får her, og så skal de bruge 6 H2O, som de optager, hvis træerne optager gennem rødderne, og så skal de bruge energi, som kommer fra solens stråler. Og ved hjælp af solens stråler, så danner træet glukose, og det er C6H12 og O6, og så udskiller træerne så også ilt, som er 6O2, som også er et affaldsstof. Og det her det er så selve processen, som vi kalder fotosyntese. Som vi så før, så lavede planter fotosyntese, men de laver også respiration. Blandt andet ved, at de optager ilt for at fordele energien rundt andre steder, der ellers ikke var tilgængelige. Og det sker f.eks. om natten. Ja, og det sker ved, at planten det optager C6H12O6, som er glukose. Det kan fx være fra fotosyntesen er sket. Og så optager den 6O2, som er ilt. Og ud af det, så bliver der så dannet 6 CO2, som så kommer ud i atmosfæren, og 6 H2O, som så bliver frigivet fra den. Og så til sidst, så bliver der dannet 30 ATP, og ATP det defineres som et energirigt molekyle, som frigiver energi, og det kan blandt andet hjælpe træet med at optage næringssalte gennem roden i jorden. Så det var respiration. Det her det var bare lige for at vise et billede af en celle, som vi så har tegnet her. Og her der ser vi så cellekernen og cellevæggen og sådan lidt. Og så her der ser vi så grønkornene, og det er for at vise, hvor fotosyntesen foregår henne i cellerne. Og det sker så i bladene på træerne. Og det her det er så et mitokondrie, som er der, hvor respirationen foregår. Så det var bare lige for at give et overblik over, hvor henne i cellen de forskellige reaktioner sker.